Velkommen her til vores lille feature, Naturmagasinet, hvor jeg igen i dag har Rolf Engels med, vores naturekspert, som er klar til at svare på spørgsmål fra jer seere derude bag skærmene. Og hvad siger du til det, Rolf? Skal vi bare kaste os ud i det? Jeg synes bare, at vi skal tage en hovedspring lige direkte ud i spørgsmålet. Det gør vi simpelthen. Ja. Det første brev, det kommer fra Mark på 14 år, og han vil gerne vide, hvordan der egentlig ser ud i junglen, og om der er farligt. Det er jo faktisk 2 spørgsmål blandt ind i et. Ja, det er det. Og det er jeg glad for, fordi at det hænger uløseligt sammen. Selve det faktum om, hvordan det ser ud, og hvorvidt der er farligt. Fordi det er faktisk, jamen altså, hvis du bevæger dig ind i junglen, ikke også, så bliver du straks mødt af et grønt syn. Du kan nærmest ikke se for dig, vel. Der hænger lianer, der hænger planter ned, der er aber, der kravler rundt. Men først, så ser du faktisk ikke dyrene, der ser du mest planterne. Lige i første omgang. Når du så får akklimatiseret dig lidt, jeg kunne forestille mig, at det ville være en god idé for dig, Mark, at begive dig derind med en camouflagedragt, ligesom den, jeg selv har på. Fordi du lynhurtigt falder i med naturen, og det er der, du får det helt kanonoplevelser, ikke også? Når du så kommer derind, og du så får overstået det der kapitel med, at det bare er planter og hvad det ellers er, så kommer du ind, og så ser du faktisk den dyreliv, der faktisk også foregår derinde, ikke også? Ja. Og det er ikke noget, du lige ser først, men pludselig ser du aber, der bare svinger sig mellem træerne. Og du ser også slanger, der slanger sig afsted ned på jorden. Du ser ikke løver, det er selvfølgelig et andet sted i verden. Hvad ser du mere? Nu er jeg fuldstændig blank på, hvad du egentlig ser. Hvad er det nu, du ser? Men Rolf, har du selv været i junglen? Jeg har selv været i junglen en gang, og det var kanon. Jeg så simpelthen så mange dyr. Blandt andet så jeg den lille løvfrø, der faktisk bed mig i store tåen, så jeg fik en hver gang kolera og pest også. Helt sikkert. Ja. Og bare lige for at runde den af. Det er farligt, og det er skide fedt. Det er kanon. Så dit råd til Mark? Hvad var spørgsmålet? Det var, om der er farligt, og om det eventuelt var et sted, man skulle tage hen. Ja, kanon. Tag derhen, mand, selvom det er farligt. Det er noget af det, der er fedt med det. Det er, at det er skide farligt. Rigtig godt svar, synes jeg. Vi vender tilbage en anden god gang med flere spørgsmål fra naturens verden. Rigtig godt, synes jeg. Var det okay, jeg svarede på det? Jeg synes, det var rigtig godt. Meget, meget levende.